Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Så jeg har ikke rigtig haft postet nogle videoer, eller sådan de der shorts videoer har for tiden. Men det er simpelthen fordi, at min tøj blev lukket ind på en mark med to andre hopper. Og så blev hun så sparket på forbindet, og nu, eller hun har så været halv, og nu hun er ikke halv mere, men jeg kan sådan først begynde at skrive på hende, om jeg ved ikke, sådan på torsdag eller sådan noget. Så det er lidt trælst. Eller det er faktisk sådan ret trælst. Fordi hun har kun stået her, hun havde ikke engang stået der i sådan en dag, inden hun blev sparket. Så det var virkelig trælst, at det var, at hun, at jeg ikke kan ride på hende, og at hun så var helt halt. Så hun blev nødt til at stå i boks i sådan 3 dage, selvom det ikke er særlig lang tid. Men altså for en islænder er det sådan ret lang tid. Men i dag, der skal min mor egentlig bare longere hende, eller sådan, jeg skal også med og strile hende, så jeg vil egentlig bare lave sådan, at det er en dag i stedet med mig. Eller pas Victoria med mig. Men før jeg får snakket i hele den her video, så tænker jeg egentlig bare, at vi kommer i gang. Men før det skal siges, så skal jeg lige først have noget at spise, og så ses vi egentlig bare ude i bilen. Så, yes. Okay, så jeg er lige kommet ud i bilen nu, og så kører vi den et minut, sådan halv minut, 30 sekunder eller sådan noget. Jeg ved det ikke, når min mor lige kommer ud. Men så vender jeg tilbage, når det er, at jeg er på vej til at sådan gå sådan op til hende. Eller når det er, jeg er ude for Grusvejen. Det kan vi lige se på, hvad der sådan passer bedst-agtigt. Så yes, der, så ses vi bare der. Okay, så der er to andre i stedet, men jeg ved ikke helt sådan. Ja, de er lige blevet færdige med at ride, så ja, men hun står lige der. Okay, der får vi job. Hey, hvad laver du? Og hun er også rullet sig. Hvordan kan man se det? Hun er beskidt. Så jeg har lige hentet hende. Ja. Og så kommer der måske sådan den her video. Jeg ved ikke, om hun bliver samlet. Og det kommer ny, fordi vi skal også ud i aften. Så ja. Og ud bare lige og sådan ud af hende, og måske tage hende ind. Så ja. Men jeg har bare lige flippet så hende lidt. Jeg ved godt, hun ser lidt klar ud. Yes. Men altså, og så kommer der nogle videoer, hvor min mor lige lancerer hende lidt, så. Ja. Yeah. Og så ved jeg ikke, om der kommer nogen bagefter. Det gør der nok, fordi at vi skal lige trække hende en tur også. Så. Ja. Meget.
nysgerrig lille skid. Okay. Tror jeg, det er den, der virkelig klør for mig. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke vil blive dernede. Bare lige. men ja, så vil jeg egentlig bare vende tilbage, når I enten trækker hende, eller min mor, når hun kører hende. Ja. Prøv at se, hvor flot hun er nu på krøller. Så jeg trækker lige lidt rundt med en sådan hovedbane, mens min mor hun finder alt det der lunchedips der. Jeg er bare sådan tåget der til. Så ja. Nej. Det har du altså ikke helt godt af. Men ja, så kommer der lige et par videoer af min mor lunchedips, og så bliver der måske to. En, jeg ved ikke helt. And it goes like this. We'll get in your car and you'll lean to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. And then we'll break the night when everything changes. You won't reply and we'll go back to strangers. Jeg har lige lanceret hende lidt, som der også er videoer af. Så. Og det gik lige meget godt, og nu skal jeg bare lige trække hende sådan lidt sådan ned til sådan en anden krusvej, fordi at sådan, der er virkelig varmt i dag. Og så nu skal sådan komme ned i skyggen lidt. Så vender jeg tilbage, når jeg er kommet ind i sanden. De skal blønne med, og jeg tror så ikke, hun er den samme for min små. Fordi at hun skal have tre, skal de mere få åbnet den her. Og hun skal have fem af sådan nogle her. Seriøst. Altså, what? Så jeg vender mig lige tilbage, når jeg har blødt. Okay, så hun skulle så have fire af dem her. Som jeg så heller ikke er med. Det er så ikke så meget. Det er fire. Det er fire fra mad, det der. ja, det er så ikke lige så meget. Altså. Pyt. Det er det, hest har brug for. Okay, så jeg skal lige vise en grine, jeg har fået i fødselsdagsgave. Er det ikke bare sygt smuk? Det synes jeg. Det synes jeg er bedre. Men nu går jeg bare lige ud med det der. Ja. Så jeg har lige sådan organiseret mit skab. Ja. Det der har jeg ikke lige. Men jeg har ikke sådan rigtig andet at lave herude i dag. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil slutte videoen her. Og så håber jeg, at I sådan har nyt videoen rigtigt. Og så ses vi i min næste video. Hej!